Meditation til frigørelse fra dine forældre. Først kan du forestille dig, at du har tykke røde rødder, der går langt ned i jorden. Du forbinder dig nu med jordens energi og mærker den smukke energi, som jorden fylder dig med. Du bliver et med jordens energi og mærker skønheden og glæden lyse omkring dig. Nu kan du forestille dig, at denne energi fra jorden kører op igennem hele dit energisystem og forankrer sig i dit hjerte. Samtidig kan du nu mærke, at dit kronechakra åbner sig, og et smukt gyldent lys strømmer ind igennem dit kronechakra, ned igennem hele din krop og forbinder sig med jordens energi, og du ser nu, hvorledes du som lysarbejder healer jorden. Du mærker denne smukke gyldne strøm af gyldent lys, som du er kanal for, og ser, hvorledes jorden løftes gennem denne gyldne strøm af bevidsthedslys. Du mærker nu, at denne gyldne strøm af energi kører igennem din krop, op gennem alle dine celler, igennem hele dit energisystem, ud i din aura, og du forankrer denne smukke energi i dit hjertechakra. Du har nu himmel og jord i dit hjerte. Nu kan du forestille dig, at der bag ved dine skuldre står en smuk engel. Det er din skytsengel, din ledsagerengel, som altid har været med dig i alle dine inkarnationer på jorden. Denne engel vil hjælpe dig på det ubevidste plan at give slip på det, du her nu har besluttet at slippe. Mærk, at du smelter sammen med denne engel. Mærk kærligheden, der strømmer fra denne engel ind i hele dit energisystem. Og mærk, hvorledes du svøbes i en smuk rosa gylden energi, som denne engel forbinder til dig. Nu kan du forestille dig, at du kommer op igennem universets lys. Du ser og genkender planeter og planetsystemer, og du står nu foran en smuk gylden bue. Og her står engler og mester parat til at hjælpe dig indenfor. Du kommer indenfor og går af denne smukke, brede og oplyste vej, der er din. Og du ser, at millioner af engle står parat her til at hjælpe dig med denne forløsning på celleplan. Vi vil gå ind på celleplan og forandre din energi. Du kan forestille dig, at du befinder dig i livene mellem liv. Du ser på, hvorledes du skal inkarnere ned til dine forældre, og du glæder dig, fordi du ved, at det vil give din sjæl vækst og potentiale. Herefter kan du forestille dig, at engle fra lyset hjælper dig at inkarnere i din moders livmoder. Du er nu i din mors livmoder, og nu er det tid for dig at mærke, hvorledes du føler dig tilpas her. Føler du, at der er en let og lys energi her, eller føler du, at du føler dig sammenpresset, du føler dig dårligt tilpas? Er der mørkt indelukket? Føler du dig spærret inde? Føl efter, hvorledes det er for dig at være i din mors livmoder nu. Højst sandsynligt føles det ikke rart, fordi din mors energi er lavere vibrerende end den energi, du bringer med dig fra de høje bevidsthedsplaner, hvorfra du kommer. Derfor vil vi nu kigge først på ægget, og så på sædcellen, og forandre energien her. Du kigger nu på ægget. Du føler, hvorledes det vibrerer. Er det højt vibrerende, lavt vibrerende? Kan du lide energien? Kan du se, om der er områder, der kunne bruge lys, mere lys?
kan du se, om ægget er stort og lyst eller lille som en prik. Fordi naturligvis har det betydning for dig, hvorledes din mors energi gennem ægget har påvirket dig. Du får lige lidt tid til at kigge på ægget. Så kan du forestille dig, at du fylder dette æg med dit rene lys. Fyld lys på ægget og se, hvorledes ubalancer, mørke, negative energier opløses, og ægget bliver strålende og rent, lyst og smukt. Du har forandret ægget på celleplanet. Nu skal du så kigge på din fars energi, på sædcellen, og find ud af, hvordan sædcellen har det. Er den vibrerende, lys, venlig og rar at kigge på og føle? Eller føler du, at der er negativt og mørkt omkring denne sædcelle? Du får lidt tid til at kigge på sædcellen. Og nu kan du forestille dig, at du fylder sædcellen med det smukke, vibrerende lys, du bringer med dig fra din hjemmeplanet. Ægget er blevet lyst, opløftende og vibrerende, og nu fylder du på tilsvarende måde sædcellen med lys, sådan at sædcellens energi på grundplanet, på celleplanet forandres. Du får lidt tid til at fylde lys på sædcellen. Du er nu parat til at lade den nye ægcelle og den nye sædcelle smelte sammen. Og det er jo den forening, som skaber dig i det fysiske her på jorden. Du ser, hvorledes der sker en smuk sammensmeltning, harmonisk, fyldt med kærlighed, fyldt med lys, fyldt med glæde. Og du mærker, hvorledes du på celleplanet fyldes med denne samme glæde. Du ser, at æg og sædcelle smelter fuldstændigt sammen og bliver til det lille foster, som er dig. Og du ser, hvorledes dette foster fint lægger sig til rette i moderens livmor. Du mærker nu, at der er en helt anden energi inde i din mors livmor. Og du mærker samtidig, at der er ligesom en boble af lys omkring dig som foster, således at du på intet tidspunkt tager imod negative ord, vibrationer for det, der er uden for dig. Mærk, at du vokser i lys og kærlighed, og mærk, hvorledes du glæder dig til at komme igennem her på jorden. Hvordan du er forventningsfuld og ved, at der venter dig et lyst og smukt og dejligt liv. Du er nu parat til at blive født, og du mærker, hvordan du let, kærligt og vidunderligt smutter igennem fødselskanalen og bliver født uden nogen problemer,
Det er ligesom et flow af kærlighed, der løfter dig ud i det lys, der også er uden for dig. Du ser, hvordan du bliver mødt med kærlighed, med lys og glæde, hvordan du bliver omfavnet, hvordan du får omsorg, og du mærker, at du føler dig vidunderligt tilpas. Du føler dig elsket. Du føler, at andre vil dig det godt. Og samtidig kan du se, hvorledes du som et ganske lille foster bringer igennem lyset fra din hjemmeplanet til dem, der er omkring dig. Du bringer glæde, du bringer smil, du bringer latter. Og det er nu denne energi, som du går ud i verden med. Mærk, at du er lys, du er glæde, du er kærlighed. Mærk, at du er på en høj vibrerende energi. Og at det er denne energi, der altid har været til stede i dig, men nu er der uden blokeringer og let formidles til din omverden. Således at du let kan iværksætte din guddommelige plan her på jorden. Mærk den transformation, der nu er sket med dig i det, du har forandret dig. Forandret din livsbane, du har forandret celleplanet. Og samtidig med, at du har forandret for dig selv, har du også forandret for din mor, for din far, dine forældre og for deres forfædre. Du ser nu, hvordan energien kører tilbage, langt tilbage igennem alle forfædrene og ændrer sig, således at negative vibrationer opløses, og lyset og glæden strømmer igennem til dine forfædre. Og dette vil naturligvis gavne dem, der er på den anden side, som skal inkarnere i et nyt liv. Og samtidig med, at du opløser den karma, der har ligget i forfædrene, som er overført til dig, opløser du naturligvis også al den karma, der er bundet i dig. Mærk, hvor vidunderligt det er at være fri for denne begrænsende karma, begrænsende ord, tanker og holdninger. Og mærk, hvorledes du forbindes fuldstændig let og perfekt med dit eget lys fra din egen hjemmeplanet. Du er hjemme i dig selv. Vi afslutter nu denne lille meditation, og du kan føle, hvordan du går tilbage igennem denne gyldne bue sammen med engler og mestre fra lyset. Og du ved, at de følger med dig. Du er aldrig alene. Du er altid støttet af englenes lys, mestres lys, af dit eget højere selv. Du går ud igennem den gyldne bue. Du kommer ned igennem universets lys. Og du ser dig selv på en ny måde. Og du ved, at din sjæl, din højere bevidsthed nu, må smelte fuldstændigt sammen med denne fysiske krop her på jorden. Mærk, at du smelter sammen med din fysiske krop. Mærk, at din sjæl kommer ind i hele kroppen. Og mærk, at du er glad for at være i denne fysiske krop. Kroppen er smuk. Den er let og lys, og den er fuld af vibrerende lys. Samtidig kan du mærke, at du stadig har meget stærk jordforbindelse. Tykke røde rødder langt ned i jorden. Du forbinder dig med denne jordforbindelse, og du mærker nu, at du på en ny og forbedret måde kan tage kontakt til dine åndelige vejledere. Du kan tydeligere høre deres vejvisning,
og du kan tydeligere lytte til din sjæl og din ånd. Du er lys. Fra lys er du kommet, og lys formidler du. Tusind tak for denne lille meditation, og må den bringe dig lys, glæde og kærlighed.